Hej. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om en simpel model af en computer, som man kalder Little Man Computer. Og selvom det er en simpel model, så har den faktisk mange af de egenskaber, som en moderne computer har. Og det er fordi, at den er bygget over samme arkitektur. Meget avanceret ord, men det betyder egentlig bare, at den måde, man skal tænke på computeren, den minder om mange andre computer, vi kommer til at støde ind i. Og det er en kombination af, at man har noget hukommelse. Som man på en eller anden måde kan tilgå. Altså man kan gemme nogle værdier, og så kan man hive dem frem igen fra hukommelsen. Vi har noget, der kan snakke med den her hukommelse og regne på tingene. Det er det, vi kalder en CPU eller en Central Processing Unit, også bare en processor. Og de her to ting, de er typisk koblet sammen i en eller anden kasse. Sådan. Og hvis de bare er koblet sammen her og får lov til at stå for sig selv, så bliver det ret kedeligt. Så for at den kan interagere med omverdenen, så giver man også mulighed for at have noget input. Det kan være en sensor, man kan læse. Det kan være en hulkortlæser, det kan være internet, alt muligt vi kan sende ind, og vi har også noget output, der kommer ud her i den anden ende. Så langt så godt. Og den struktur, jeg har tegnet her, det er noget, man kalder en von Neumann arkitektur. Som er den en overordnet måde, man kan konstruere en computer på, som stort set alle benytter. Og det, der er interessant ved den, det er, at hukommelsen heroppe, den både husker nogle af de værdier, man skal regne på, men den husker også det program, altså hvad det er, der skal laves, og begge dele kan gemmes heroppe i hukommelsen. Så lad os prøve at se, hvordan det her fungerer i det, vi kalder Little Man Computer-modellen. Og strukturen her, vi kan lige prøve at tegne en kasse til hele computeren. Og så sige, jamen, hvad kommer der til at være i den? Der er forskellige elementer, vi skal have på plads. Der er først og fremmest det, vi kalder en akkumulator, som egentlig bare er et sted, man kan gemme en enkelt talværdi, og det er den talværdi, man lige her nu har med at gøre. Så har man noget input. Det er også et eller andet, men det er noget, der afhænger af omverdenen. Så brugeren af computeren kan taste tallet ind. Og tilsvarende har vi også, at programmet kan sætte en værdi ud i verden. Og så har vi endelig det, vi kalder en program counter, som er et tal, der fortæller, hvor langt er vi nået i det program, vi er ved at køre lige nu. Så det er alle de dele, vi skal have nede i vores CPU. Altså den her beregningsdel, udover det, så mangler vi hukommelsen. Og hukommelsen består af en del små kasser. Lige nu der tegner jeg bare et par stykker. Fordi så er der plads til at lægge et lille program ind i kasserne her. Og hver kasse, det har et nummer. 00, 01, 02, 03, 04 og så videre. For vi har plads til bare et lidt interessant program, jamen så kører vi videre. Egentlig behøver man ikke at have det der 0 foran, men det gør vi lige nu. Og det, der er plads til at gemme i de her bokse, det er det hele tal. Fra op fra 0 op til 999. Og lad os prøve at se, jamen, hvad kan der
der ske med modellen her. Det vi mangler at få på plads nu, det er egentlig, hvad betyder det, når programmet når et bestemt sted hen. Det vi starter programmet, så skal jeg også lige huske at sætte program-counteren til 0. Det vil sige, at den starter med at læse den instruktion, der står heroppe. Og instruktionerne, det skal vi sådan lige komme forbi, jamen, hvad betyder de forskellige. Der er en, der hedder 000, og det betyder egentlig bare stop programmet. Så har vi en instruktion, der har den her form med et tal først, og så to tal efterfølgende. De to efterfølgende tal, det er adresser på det her. Og det er så en instruktion, der egentlig bare hedder adder, som tager værdien, der ligger i akkumulatoren, og værdien, der er i den boks, man peger på, lægger de to sammen og gemmer i akkumulatoren. Tilsvarende har vi så 2.0, som, eller 2xx, som går ud på, at man tager værdien i akkumulatoren og trækker værdien i den kasse, man nu peger på fra. Fik jeg lige zoomet lidt mere end godt var. Så 3xx, der tager vi værdien, der står i akkumulatoren og gemmer på plads xx. Så er det ikke noget, der starter med 4. Men 5xx, der har vi... det var ikke løs, men læs. Der tager vi værdien fra plads xx og gemmer i akkumulatoren, så det er en måde at tage noget hukommelse og gemme til senere, eller en værdi at gemme til senere, så kan vi hive den frem, når vi har lyst til det. 6xx, den hedder jump, eller hop, og siger set programcounteren til den værdi, der er i plads xx. Så har vi 7xx, og vi har 8xx, og det er så conditional jump. Så hop hvis 0, jump if 0. Vi skal lige have flyttet lidt, så man kan se. Og hvordan er det den? Og så tager vi tilsvarende her. Så hopper man til den adresse, hvis h er større end eller lige med 0. Og de sidste to instruktioner, vi skal have fat i, det er 901 og 902. Det er indlæs og output. Godt. Jeg tror faktisk, vi kan se det hele på skærmen nu. Det var ligesom, som jeg gerne ville. Så lad os prøve at tage et meget simpelt program. Den første instruktion, man tager, det er, lad os bare sige 901. Og så den næste, vi gør, det er så 307. Og så har vi 901 igen. Og så vil jeg gerne have, at vi siger, hvad kan vi sige, 107. 107. Og så 902. Og så sætter vi nogle nuller ind her. Så nu har jeg et helt program her. Ved du hvad, jeg får faktisk lyst til lige at ændre en smule, så der ikke står 907 der, men der står 908. Og så kan vi sætte en værdi ind heroppe, der hedder 10 for eksempel. Og de andre her, dem skal vi ikke bruge, så jeg skriver bare nogle nuller ind. Men så lad os prøve at køre det her program. Og som input, der kan vi sige, at vi gerne vil have en værdi på 3 ind, og vi vil gerne have en værdi på 9 ind. Så først indlæser vi værdien 3, og derefter værdien 9. Og så må jeg se, hvad der kommer ud af det. Så lad os prøve at køre sådan helt slavisk igennem, og se, jamen, hvad sker der her med det her. Det første, der sker, det er, at vi går ned og ser på programcounteren, og simpelthen den står på 0. Det vil sige, vi skal op og læse, hvad er det for en instruktion, der står i det her felt. Det er 901,
Så går vi ned i vores instruktionstabel, som vi har herovre og ser 901, det betyder indlæs. Det vil sige, at vi skal tage vores værdi fra input. Første inputværdi, det var 3, og gemme op i akkumulatoren. I det vi læser, så forsvinder den her værdi også fra input, så vi kan ikke læse den fra input en gang til. Næste gang vi læser, så vil det så være et nital, der kommer ud, hvis det er det, vi skal til. Nu har vi udført alt, hvad der hørte til instruktionen 901. Det vil sige, at vi kan tage program counteren her, så kan vi øge den med 1, så vi skal have fat i den næste instruktion. Nu er det et ettal, og så kan vi køre det her en gang til. Vi ser på program counteren, den er 1. Vi finder instruktionen på den rigtige plads, den er 307. Det vil sige, at vi tager værdien i akkumulatoren og skriver på plads 307. Jeg skal lige viske den eksisterende værdi ud. Sådan der. Så nu har vi et tretal, der står heroppe. Så er den instruktion udført. Det er vi færdige, så opdaterer vi programcounteren. Og så kan vi lave den næste instruktion. Vi går ned og ser en programcounter på 2. Det vil sige, det er instruktion nummer 2, altså 901, vi skal udføre. 901 betyder, at vi skal indlæse en værdi. Så nu indlæser vi en værdi. Og den værdi, vi indlæser, den kommer så til at overskrive det tretal, vi allerede har heroppe. Og skriver værdi 9 i stedet for. Så det var det her. Så er vi færdige. Det vil sige, at programcounteren er nu nået på 3. Og hvad sker der mere? Jo, vi har også fået indlæst den her værdi. Og så for at køre næste instruktion, så går vi op, ser på plads nummer 3 og siger 107. Hvad står der på plads nummer 7, eller i boks nummer 7? Der står 3-tal, og det skal jeg lægge til 9-tallet herop. 9 plus 3, det er 12. Så det giver os den næste værdi. Og så skal vi opdatere den her igen, så vi nu når til instruktion nummer 4. Det er den her ned. Instruktion nummer 4, det er 108. Det vil sige, at vi skal tage værdien i boks 8. Værdien herop og lægge til det, der står i akkumulatoren. Så vi har 12 plus 10. Det giver 22. Så den instruktion gennemført. Så skal vi til instruktion nummer 5. Det er 902. Den hedder output, og det betyder, at vi skal tage værdien her i akkumulatoren og levere i outputtet. Så nu skriver vi 22 hernede. Og så er vi færdige. Med den instruktion, så tager vi den næste instruktion, eller vi øger programcounteren til 6, og så tager vi den næste instruktion herop, som indeholder værdien 000. Og det er den, der fortæller os, at programmet nu er slut. Og så har vi faktisk gennemført det her program. Så det, vi har været igennem nu, det er et meget simpelt eksempel på, hvordan en computer kan fungere, og hvordan man kan beskrive eller forklare en opgave til en computer ved hjælp af den her model Little Man Computer. Den største forskel mellem det, jeg har vist jer her, og så det Little Man Computer egentlig går ud på, det er, at der er 100 memory eller hukommelsesceller i Little Man Computer, og her har jeg kun tegnet de første 10. Men det er de samme instruktioner, og det er samme måde at agere på med det. Jeg håber, det giver et lille overblik over, hvordan man kan arbejde med den her computermodel.